Winter Shopping Society. Jamen det er svaret på en kvalitetscykel, en shopper. Den er nem at indstige på, uanset om man er mand eller kvinde. Kald den damecykel, det gør jeg ikke. Jeg kalder den unisex. Skal du løfte den, så er det en let cykel, hvis du nu skal op på dit cykelstativ eller sådan noget. Den er faktisk udstyret med alt lige bortset fra en rytter. Du kan se her, at det er indvendige gear på. 7 indvendige gear. Så kæden her, den er galvaniseret. Den ruster ikke så nemt. Kædeskærm selvfølgelig. Der er lås på. Der er skærm på. Der er bagagebær på. Baglygte på. Og der var 7 indvendige gear fra Shimano. Salen, den er sat ned her, den kan selvfølgelig sættes højere op og længere ned, så den passer i størrelsen lige fra 1,70 meter til 1,80 meter. Så er det anti-puncture dæk på, og der er selvfølgelig også en forbremse på, og der er en cykelkurv på. Forgaflen her, den kan man indstille, hvis man vil have styret længere ned eller længere op. Det synes jeg også er smart. Selvfølgelig en ringklok. Så er det lys på foran. Og det lys foran, det skal man ikke spekulere på, fordi det kører på dynamo-navn. Baglygten, det er jo med batteri. Men her, der har vi altid lys på, så længe vi har dynamo-navn på. Så det er sådan en ekstra feature, kan man sige, som selvfølgelig også koster nogle penge. En støttefod, selvfølgelig er den støttefod på. Og den har også den lille feature her, den har sådan en fjeder her, så cyklen ikke bare står og svinger helt om og vælter. En kvalitetscykel, der er ikke meget på den her, der lige sådan ruster umiddelbart. Det er en, du gerne må komme ind og prøve ved Danny Bikes i Rødgro, og du kan også bare bestille den på nettet nu. Så sender vi cyklen fuldstændig komplet samlet og leverer den lige til din dør.